Velkommen til Startpunkt på Studio. Vi skal i dag snakke lidt om den her, den her tank fra Vismec, som de har valgt at kalde for Theorem. Vismec har lavet banen igen og lavet en tank, som faktisk er designet af Jabo og ham der Suck My Mod fra YouTube, Matt, min anden. Og de har lavet en ret unik tank, vil jeg kalde det. Hvis man kender Avocado fra GeekVape, så er det ikke helt ved siden af det her. Bortset fra her, der har det hele inde i glasrør, inde i tanken. Den er lavet til at fungere sammen med de her nye notch coils, som er rustforstående og er faktisk er et rør i stedet for en fjeder. Men jeg tager lige et hiv, og så hopper vi ned på bordet, og så kommer kassen. Her har vi kassen. Og her står navnet Theorem, eller hvad man nu vil udtale det. Vismec. Der er lidt info på bagsiden. Men lad os få op, og lad os få den her tank ud. Her har vi så tanken. Der kan man se notchcoilen. Den kommer færdig sat op af det hele. Dog med reelle vat. Personligt har jeg valgt at klippe af, så der ikke er hele vejen rundt i tanken. Det er der ikke nogen grund til. Så har jeg bare erfaring med, at den ikke virker så godt. Faktisk kunne man godt klippe af lige hernede under. Men det er sådan lidt en personlig smagsag. Tup, tup. Meget standard. Heroppe der sidder faktisk ens airflow. Og hvis jeg lige skruer den øverste ring af, så kan du se ens airflow her. Den her ring, som har sådan, så du har et enkelt hul, det er så du kan vælge med, om du vil have airflow sådan her, hvor du har hullet lige over køjlen, så kommer luften ned i midten, op under, direkte under køjlen. Hvis du vælger og skifter over til den anden side, så kommer den ned igennem den her klods og ind den anden vej, direkte mod køjlen. Og man er sådan en anden, det er nok lidt en smagsag. Hvis man nu vil have ekstra meget luft, så tager vi den her, som ligger hernede, hvor du har to huller. Den her lille pose med ekstra skruer, o-ring og så videre. Så får du luft både den ene og anden fra. Altså man kan godt sætte dual-coil på den. Men modsat normalt, når du har dual-coil, så har du en coil på hver side her. Der er den lavet til, du har dual-coils. Skal den af, hvis jeg kan op. Så du kun har dual-coils siddende på samme side, som notch-coilen her. Og derfor er der så mange poster. Så det her med, at du har en coil på hver side, det fungerer ikke så godt på den her. Man kunne måske godt få til at virke, men det bliver lidt sådan noget med, så skal du have en vertikal kolde siden herovre, for ellers så kan du få valget ned i tanken osv. Den er lavet, så du har kolden siden på samme side. Og som sagt, så får du luft ind fra enten den ene eller anden side, eller som man har her, så får du på bagsiden, og så får du rigeligt med luft. Skruer den her på, samtidig med at vi holder ringen, for altså kan den godt flytte sig lidt. På med dødtip. Og så er klar til at køre. Vi tager lige hele topstøvet her. Så kan vi se, ser vi notchcoilen. Og så lige får presset den her. Der kan vi se notchcoilen og rigelig mængder vat. Stadig nødvendigt. Men det er sådan lidt, det falder mig hurtigt, hvad man bedst kan lide, hvor meget man har i. Og som sagt, man kan sagtens lave dual coil, men den er beregnet til single coil med de her notch coils. Når man skal følge den, det kan ikke være nemmere.
Det er ned igennem det her hul. Og jeg vil nok mene, at jo mindre vatmer hernede, jo mere væske du får ned i den. Men der er nem at få af og så videre. Der er kun én O-ring heroppe. Hvorimod to i bunden, der gør, at den sidder noget bedre fast. Men lad os se, hvad der kommer i pakken. Udover servetanken, så har vi et ekstra glasrør, hvis man skulle være uheldig at smadre. Udover det, så kommer der et stålrør med, hvor du har glas indeni, hvis man vil have et lidt andet look. Faktisk meget fed option, man lige får det med. Så man har faktisk to ekstra rør. Der er selvfølgelig den her pose, hvor du har den her mand til dulkøjles, ekstra O-ringer, ekstra de her umbrago-skruer, og så en umbrago-nøgle. Og så kommer en ekstra notch-køjle med vand og det hele lige klar sat i. Og naturligvis, som altid, en lille guide, der viser, hvordan det skal laves og sættes op. Meget god lille indikator. Men lad os få kameraet op, så lad os få rappet lidt på den her Theorem. Så vi ser, at der kom i kassen, og vi ser lidt tættere på. Hele det her notch-køjle, som man begyndte at kunne se i Kovis tanken, det fungerer genialt. Både på grund af, at det er noget andet end bare lige en tråd, der er viklet til en fjeder. Det er faktisk et rør, det vil sige, at den burde holde noget længere. Men også at diameteren er 5 mm, som jeg husker, det vil sige, at du kan have noget mere vand igennem. Det vil sige, at den føder noget mere væske op til kolden. Jeg har sat vand, så det går lige ned til bunden. Det er måske lige over kanten. Igen, det er sådan lidt personligt smag. Så den kommer, hvor den har vand hele rundt. Ikke synes om det er alt for meget. Jeg mener, jeg bliver meget overrasket over smagen i den. Altså jeg sammenligner den hele tiden med avocado fra GeekVape, fordi det er lidt samme måde, hvor du har væsken i bunden, der så bliver trukket op til koinen. Og man kan lide det her airflow-system eller ej. Det er nok en smagsag. Altså jeg har min fuld åben, og der bliver den siddende. Dejlig nem at fylde op lige til den der af. Og så var det ud af. Den er 22 mm diameter, 46,25 i højden med drip tip. Det er lavet i en rustpistol og pøsglas. Bare det, at den kommer med for det første en ekstra notchkøjle. Plus to ekstra tanke, hvor den ene er med metal eller stål. Det synes jeg er fundet til den pris. Og ja, er man til avocado, den type atomizer, som faktisk minder lidt om de gamle Genesis atomizer, hvor du simpelthen bare ved, at du har coilen mod dig, og hver gang du tager et hiv, så føder den automatisk. Så er det her det er helt klart en tank, der er over. Med det airflow, når jeg har bare en single, og den er hubfuld åben, så får jeg lige præcis tilpas longhead, hvor jeg stadig får en ikke alt for varm damp og suveræn smag. Og så er den jo ikke grim. Altså, ja, det er jo nok en smag, men suveræn er smag. Koilen, ja, nu siger den 0,27. Jeg ved, den er 0,25. Og jeg kører 60 watt. Det er rustpistol, jeg kører godt nok ikke i temperaturstøjen lige nu, men det kan man sagtens gøre, hvis man vil. Det var sådan set det. Det var en Theorem fra dampo.dk. Prøv med den dampo.